Hej med jer. Julen den er ved at være over os, og i den forbindelse der har jeg lavet den her super lækre og smukke julekage. Den består af en mandelbund med kanelkaramel, så er der en æblegelé og ikke mindst den her super linde karamelmus. Den er pyntet med hvid chokolade, som har fået lov til at løbe ned ad siden, så det ligner istapper, og så er der de fineste snifnuk på, lavet af fondant. Ingredienslisten den har I her. Tag et screenshot, så I kan være med. Jeg håber, vi ses i køkkenet. Vi skal nu i gang med at lave den her æblegelé. Og det første, jeg gør, det er, at jeg tager min husblas, og den kommer jeg lige i blød i koldt vand. Sådan der. Og så tager jeg min æblesaft, og den hælder jeg op i en gryde. Og deri der tilsætter jeg mit sukker. Og så skal det bare over at koge. Når min æblesaft og sukker den er kogt op, så tager jeg min husblas, og den vrider jeg for vand. Og lader den smelte ned i saften. Og så tager jeg min røde konditorfarve, og kommer også ned i. Sådan der. Så hælder jeg æblegeléen i en form på 20 cm, og så lader jeg den sætte sig i fryseren i cirka 1,5 time. Til min mandelbund, der har jeg startet med lige at tænde ovnen på 200 grader varmluft. Så har jeg ristet mine mandler, og dem vil jeg nu blende. Nu skal æggehviderne piske stive sammen med sukkeret, og derefter så skal de vendes i nøddeblandingen. Jeg har taget min springform på 22 cm, og der har jeg kommet bagepapir i. Jeg smører ikke kanterne med fedtstof, og det gør jeg simpelthen ikke, fordi at så kan man risikere, at siderne falder sammen, så du får en meget mere skarp kant, hvis du ikke tager fedtstof rundt kanten. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager halvdelen af min mandelmasse, og den kommer jeg ned i formen. Og så skal den fordeles, og så skal den bages i ovnen i 10-12 minutter. Nu har jeg taget den første del af bunden ud af ovnen, og det næste jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage min muffinscenter med saltkaramel, og den vil jeg komme ud over bunden. Og så vil jeg drysse med kanel. Sådan der, så fordeler jeg resten af mandelmassen i springformen, og derefter så bager jeg igen bunden i 10-12 minutter. Bunden den er færdig, når den er sådan let gylden. Til en karamelmus, der skal jeg bruge en karamel, som er lavet på kondenseret mælk. Og det er sådan set super simpelt. Det eneste, du skal, det er at tage den her dåse med kondenseret mælk. Så skal du komme den i en gryde, og så skal du koge den i cirka 3 timer. Og det, der så er vigtigt, det er, når den er kogt færdig, så lader du den køle fuldstændig af i køleskabet, og så er den klar til brug. Jeg koger vand og sukker op til en sirup, og det er færdigt, når jeg kan se, at sukkeret det er opløst. Jeg starter med at piske mine æggeblommer kort op. Og derefter så tager jeg den her varme sukkersirup, og den hælder jeg over æggeblommeren i en tynd strål, mens jeg fortsætter med at piske. Jeg har haft min husblas i blød i koldt vand, og derefter så tager jeg og klemmer vandet ud af det og rører det i den her varme æggeblanding. Hvis man ikke lige er hurtig nok til at få husblasen ned i de her æggeblommer med sukkersirupen, så risikerer man, at man får de her husblastrævler, fordi den simpelthen er for kold til at smelte det. Og så er det altså vigtigt, at man lige tager det over et vandbad og lige får det smeltet helt ind i massen. Så jeg tager lige min æggemasse her, og den hælder jeg op i min skål, som er over et vandbad. Og så lader jeg det simpelthen smelte sammen. Sådan der, så kan I se, at nu er husblasen fuldstændig rørt ud. Så tager jeg min
karamel. Og hælder over. Sådan der. Og den rører lige lidt ud i massen. Så skal jeg have pisket min fløde. Og det er vigtigt, at man ikke pisker den for meget. Den skal kun være pisket til en let skum. Når jeg har fået den pisket, så blander jeg den sammen med den her karamel, og så er moussen ved at være klar til at komme i formen. Jeg starter med at tage lidt af fløden over i karamelblandingen. Og når jeg har vendt den sammen i den her karamelblanding, så tager jeg den efterfølgende tilbage i flødeskummen, og det er simpelthen for hele tiden at sikre mig, at temperaturen den ikke bliver for høj. Det er vigtigt, når du har den her mus, at den skal være ret flydende. Så derfor er det netop så vigtigt, at du ikke pisker fløden for meget, fordi den her den skal kunne løbe ned ved siden af både bunden og geléen, så det er altså vigtigt, at den ikke er alt for fast. Jeg har taget min mandelbund, og den har jeg placeret på en form, som er 2 cm større end mandelbunden, det vil sige, at den er 24 cm, sådan at der er luft hele vejen rundt kanten. Så har jeg kommet min æblegelé ovenpå, så tager jeg den her og mit kageplast og sætter på. Således. Og så skal jeg have min karamelmus fordelt. Sådan der, så skal kagen sådan set bare på frys i 1-2 timer, og imens den sætter sig, så går jeg i gang med min pynt. Når du pynter en kage med snifnuk og snibbolde og hvid chokolade, så får du simpelthen det fineste snelandskab. Jeg har valgt, at jeg vil lave min pynt ud af fondant. Til snifnukkene, der starter jeg med at rulle fondanten ud i majsstivelse, og så bruger jeg nogle udstikker. Til snibboldene, der ruller jeg mellem 10-15 hvide kugler i forskellige størrelser. Med hvid chokolade, der kan du lave den fineste afslutning på din kage, sådan så det kommer til at ligne sne og istapper. Til min kage, der har jeg valgt at bruge chokokopper. Jeg har startet med at varme den her chokokopper op, og så har jeg klippet hjørnet af. Og derefter så starter jeg med at fordele det uden langs kanten, og så skubber jeg det langsomt ned over kanten, sådan det kommer til at ligne istapper. Og til sidst, der fordeler jeg chokokopperet på hele kagen. Sådan der, så er mit bud på årets julekage færdig og klar til servering. Hvis du vil have opskriften, så kan du finde den inde på Dr. Oetker's opskrift-app, som hedder Kagerullen, eller inde på oetker.dk. Husk endelig også at subscribe til den her kanal, fordi der er en masse andre opskrifter og gode tips. Rigtig glædelig jul, og vi ses snart igen.